Nå, op på sgu podcast-tid. Vi skal snakke om rådgiversalg. Eller det vil sige salg, eller hvad man nu kalder det. Kært barn mange navne. Grunden til, at vi skal det er fordi, jeg skulle ikke lige med dig, men jeg drøner rundt og hjælper nogle af vores kunder i nogle projekter med at sælge på en anden måde, eller omstille sit salg. Og der det her begreb, der hedder rådgiversalg, det dukker op hele tiden, at det vil man have noget mere af. Kan du ikke prøve, det du render rundt og råder med, hvor mange projekter er du involveret i, hvor det der begreb det dukker op, og der er nogen, der synes, eller der mener, at rådgiversalg er vejen frem for dem? Altså, jeg tror, uden at jeg har nærtalt, så er mit indtryk, at vi møder det alle vejen. Altså, jeg synes, det er en, der kommer op hos alle, altid, alle steder. Det bliver formuleret på lidt forskellige måder, men det er typisk sådan noget, ala, vi vil gerne væk fra prispresset, vi vil gerne over at sælge mere løsninger, vi vil gerne over at være mere rådgivende, vi vil gerne bruge vores viden lidt bedre. Så jeg synes, jeg har sådan lidt indtryk af, at alle de forskellige organisationer, kunder og virksomheder, vi møder, de er godt klar over, at de skal bevæge sig i den der retning. Men måden at gøre det på, kan der virkelig være mange forskellige udslag af. Så jeg synes, det er enormt meget op i tiden. Og jeg har sådan, jeg ved ikke, hvordan du oplever det, men jeg synes nogle gange, at man kan sådan lidt groft dele det ind i to kategorier. Dem, der taler om, de gerne vil gøre det, og så dem, der går i gang med at restrukturere og redesigne måden, de gør ting på, for at blive mere af det. Ja, fordi allerede nu kan vi jo, det der med at blive mere af det, ikke? Fordi jeg tænker bare, har I ikke altid rådgivet? Det er bare, hvad rådgivning så er, ikke? Altså, fordi jeg har sgu da altid haft nogle produkter med, eller et eller andet ud til kunderne. Ja. Og så har man jo snakket om produkterne, og så nogle gange har rådgivningen jo været, hvad den dims, passer den sammen med den dims, eller kan den der dims integrere med den derovre, eller hvor mange heste har den der, altså, et eller andet, så rådgiver man jo i at kunne forklare featuresne. Men så nogle gange så er det der med, at vi vil have mere rådgivning, så jeg kan ikke rigtig finde ud af, er det fordi man vil have penge for sin rådgivning, så nu skal man til at sælge sig selv lidt mere som en konsulent end en leverandør af dimser, eller af software, eller er det rådgivning, det skal differentieres, eller er det fordi, at vi ikke får nok tid sammen med kunderne, fordi vi har skidesvært ved at få møder, fordi at de lægger mere og mere deres salg ind i nogle online formater af en eller anden art, eller er det for at retfærdiggøre, at vi kører rundt til kunderne, at vi så skal snakke i noget mere, altså møderne skal vare noget mere, så derfor skal vi komme med noget, altså eller all of the above, ikke? Altså, jeg oplever, at dialogen omkring det der med, at vi skal være mere løsningsorienteret, eller rådgivning i vores salg, eller få nogle penge for rådgivning, det føles næsten altid ad med kommentaren. Vi er jo ikke vi er ikke de billigste i markedet. Det kan udtrykkes på forskellige måder, men det følger næsten altid med det. Så jeg tror, jeg har sådan en fornemmelse af, at det ofte er skabt af en oplevelse af prispres. Den her med, jamen vi bliver, det vi nu sælger, de ting, de løsninger vi har, de produkter vi har på hylderne, de services vi har, det bliver sådan commoditized, og derfor er der et prispres hele tiden. Så det er jo også, altså det er jo påfaldende, at stort set alle dem, som en bred kamp, stort set alle dem vi møder, siger noget i retning af, men vi er jo ikke de billigste på markedet. Nej, det er spændende at finde dem op i. Ja, de må finde eller andet, det er rigtigt. Vi siger det jo i øvrigt også selv, når vi selv er ude og skal have i nogle projekter, ikke? Der er vi jo også sådan, ja, fordi jeg hørte det her med, at jeg kan lige på stående fod ikke lige huske kilden fra det, men at måske var det Bert Paschbrügge nede fra Paris, ham der forsker i indkøb og salg og dernede og key account management. Han havde den her finding om, at hvis man i kundernes øjne er en commodity, altså en leverandør af noget, som der er meget nemt at substituere, og det er ikke totalt mega afhængigt for min værdiskabelse, noget jeg skal købe, fordi jeg skal have det typisk nogle forbrugsartikler, eller ja, commodities kan jo være alt muligt mærkeligt, ikke? Men at i det tilfælde, at kunderne ser dig som værende en commodity-leverandør, men du stadigvæk prøver at lave fysiske møder, altså at, du ved, vi har en sælger i Nordfrankrig, så han skal køre rundt og besøge kunderne i Nordfrankrig,
Og så uanset, og han har nogle mødemål, og han skal komme hele vejen rundt på hendes portefølje, så det er eddermame vigtigt, at han er ude og besøge alle kunderne, for ikke at miste dem. Men kunderne synes, man er en leverandør af commodities. I de situationer, hvor man så tvinger et møde ind hos kunderne, fordi, du ved det klassiske, jeg var lige i området, Mm. eller skulle vi ikke lige, eller det var Ja. længe siden, eller vi har også nogle nyheder, eller alt det der, Ja. ikke? Så sker der nogle temmelig forfærdelige ting, rent salgsmæssigt. Det ene er, at NPS falder, loyalitet falder. Det er jo så målt i NPS den her gang, så vil vi altid diskutere, om det er det rigtige mål. Men det var i hvert fald faldt. Rabatprocenter steg, indtjening per kunde faldt, og det var selvfølgelig også, fordi der var salgsomkostninger involveret, ikke kun fordi man gav en rabat. Fordi hvad skulle sælgeren retfærdiggøre, at man skulle derude, hvis man var en commodity-vare i kundernes øjne? Ja. Det var jo at Ja. kunne komme med en smartere deal. Altså en situation, hvor hvis man ikke havde puttet friktion ind i det her, der havde for NPS'en og alt det der har negativt på, så har man gjort det digitalt, man har gjort det i webshop-formater, man har gjort det i hybrid online-formater, omnichannel, alt det der, som vi alle sammen snakker om, som vi er lidt vage på, hvad egentlig rigtigt er den klare definition af. Men i de situationer, du tvinger et fysisk møde ind i det, og så kan jeg jo godt forstå, hvis man oplever det tilpas meget, så må vi hellere putte noget rådgivning ind, for at i det mindste, så sker der noget andet i mødet, end vi giver rabat. Men er det, nu skal vi jo passe på her, som nogen, der hjælper med at omstille til sådan nogle salgsorganisationer, men køber du den præmis? Altså, kan du bare begynde at snakke om noget andet i møderne, når du er commodity-sælger, og så lige pludselig så er møderne retfærdiggjort værdifulde? Altså, jeg tror, der er 2 ting, som er afgørende vigtige i det der. Jeg tror på, at du over tid godt kan påvirke kundernes blik på dig. Så lad os sige, at de anskuer dig for at være en commodity. Så tror jeg i hvert fald, at du på den korte bane er nødt til at spille på den bane. Jeg husker også en af de pointer, som egentlig også taler ind i noget af det, du der refererer fra, Bert, den her pointe omkring, at en af grundene til, at commodities giver et bedre DB online, det er, at man ikke kan forhandle pris med webshops. Så hvis jeg ansætter for at være en ren commodity, og ser på det på den måde, din organisation, dine produkter osv. på den måde, jamen så den eneste grund til, at jeg har lyst til at mødes med dig, det er fordi, så starter forhandlingen. Nu skal jeg presse dig i pris. Så man kan simpelthen se, at der er et lavere DB per salg. Så jeg tror grundlæggende godt på, at du kan påvirke det billede over tid. Jeg tror ikke, du kan skifte 100%, men jeg tror, du har mulighed for at påvirke det, hvis du netop viser noget værdi i rådgivningen, tilstedeværelsen, den dialog, du kan tilføre. Jeg tror, en af de sådan faldgrupper, vi nogle gange falder i, det er, at når vi taler om det rådgivende, så taler vi i virkeligheden om vores løsning, og ikke så meget om selve oplevelsen, altså selve salgsoplevelsen og salgsmødet. Så vi taler mere om, hvad vi sælger, end hvordan vi sælger det. Og du ved, at hvis vi siger, at jeg skal sælge en rådgivningsservice til nogen, jamen hvis de anser det for at være en helt standard service, en ren commodity, en boks, jeg kan få på samme måde et andet sted, så kan det godt være, at jeg kalder det rådgivende salg, fordi min løsning er rådgivning. Men det er ikke sikkert, det er sådan, det skal sælges, og det er ikke sikkert, det er sådan, det sælger. Så jeg tror, der er også noget i det her med at være, altså der er noget selvkritik, der skal til i det her, fordi jeg ved ikke, om du oplever det samme, men jeg synes også nogle gange, der sker det der med, at man bliver sådan lidt forelsket i ideen om, at vi er rådgiver. Og så bliver man ved med at sige det til hinanden nok gange til, at det føles sådan. Men det har ikke nødvendigvis ændret kundens perspektiv på os. Vi bliver stadigvæk set som den der commodity, som du også taler ind i. Ja, og så retfærdigt man det gør med det endnu mere, fordi at man har enormt stor faglig viden inden om sit produkt, eller sin branche, eller sådan noget, og så rådgiver jo, men det er jo stadigvæk sådan en afart af, at det er måske virkelig det, der sker, ikke? Men det er en afart af, at man stadigvæk rådgiver på produktet, men så er det ikke sådan produktet, men så er det sådan, hvordan med noget viden om beslægtede produkter, eller hvad andre i branchen gør, eller sådan noget. Men det, der egentlig var pointen med at rådgive, det var jo at hjælpe dem med at træffe til- eller fravalg. På måske ikke kun på hvilket produkt de skulle have, men hvordan det skulle, eller hvordan de skulle bruge det, eller hvordan de skulle servicere det, eller hvordan de skulle alt muligt. Ikke? Og jeg tror, det er det der produkt der, så længe det er i spil, samtidig med, at man snakker om rådgivning. Ja. Nu er det nærmest
nu er det lige ved at være komisk, men jeg er ved at lave mig sådan en lille bitte hobby, lomme research. Indtil videre er der 5 observationer på den liste Ja. i 2025 her, så det er en lille population. Men nogen Er vil det jeg alle hjælpe mig sammen på, observationer på dig selv, Rasmus? nej, så selvkritisk er jeg slet ikke, at jeg kunne gøre det på mig selv. Nej, for sådan. Det er, når vi nu er i gang med det her med, at man skal mere fra produktfokus over i noget rådgiverfokus, så et standardspørgsmål, det er jo, må jeg se din salgspræsentation? Det er det kunderne og dine tilbud og dine oplæg, fordi det er det kunderne ser. Som om du vil være rådgiver, det er jo i kundernes øjne. Om du er produktsælger, det er jo i kundernes øjne, ikke hvad du selv synes. Og så de her salgspræsentationer er jo helt generisk. Hvem er vi founded af? Vores grundlægger, familie, vores historie, et kort over, med nogle nåle, hvilke kontorer vi har, hvilke samarbejdspartnere vi har, hvilke logoer vi arbejder med. Og så er der sådan 12-15 slides, der egentlig bare retfærdiggør min egen ekspertise, og sådan at nu stoler du på, at jeg ved noget, når jeg skal rådgive dig om produktet. Ja. Hvor at der er ikke så meget af det, der viser rådgivning omkring dig som kunde, og hvad du skal gøre anderledes. Okay. Og en af måderne at vise det på, er jo ved at kunne snakke med om deres udfordringer, eller inspirere dem på de udfordringer, de ikke ser, men de burde se. Eller at sortere i deres problemer på en anden måde, eller værdisætte deres problemer på en måde, eller finde løsningsforslag, hvordan de skal sætte deres interne hold, eller gøre, eller rådgive om det, jeg ikke selv kommer med. Jeg har engang hjulpet en bank, hvor der var 2 udgaver af rådgiver. Rådgiveren, den ene, det var en fyr, han sagde, jeg rådgiver om det, vi sælger. Og den anden, hun sagde, jeg rådgiver om det, jeg ved noget om, sådan at mine kunder kan blive økonomisk frie så tidligt i deres liv som muligt. Og jeg ved godt, hvilken bankrådgiver jeg helst vil have. Ja. Og det var min pointe med min lommeundersøgelse fra før, det var de her salgspræsentationer. Fordi så skal de altid laves om, og så gerne kommer der en marketingsbureau eller en marketingsafdeling ind over og laver dem om. Og så får de også lige et løft på det grafiske og det visuelle, og det er skide godt. Men nu er det bare en lidt anden udgave af, at nu viser jeg, hvem vi er. Fordi nu er det nogle lidt mere rådgivningsagtige features. Der er måske lidt flere indsigter. Indsigterne handler bare om os og mig. Og indsigterne handler om, hvor meget jeg har hjulpet en anden. Ikke indsigten om, hvad kunden skal gøre. Og det er næsten en plade, jeg sætter på. Men feedbacken er jo, hvis du vil have rådgiversalg, så skal din salgspræsentation indeholde spørgsmål. Og din salgspræsentation skal indeholde noget, kunden ikke ved om deres forretning, men de burde vide, det der challenger sales univers og så videre. Det var det, der burde være i din salgspræsentation. Og den burde i virkeligheden ikke eksistere, fordi det burde bare være spørgsmål. Ja, jeg kan godt følge langt hen ad vejen, hvis man sætter det meget på spidsning også. Nu er det selvfølgelig alle nuancer af grå, men det er den der lommefilosofi. Så jeg vil gerne have rådgivning, men jeg vil egentlig bare rådgive mit produkt, og kunden bliver, det er selvfølgelig fedt nok for kunden, men rådgiversalg, altså som i at nu vil jeg ud og kunne sælge min tid. Ja. Altså, jeg synes bare, at det bliver sådan et begreb, vi ikke helt ved, hvad det betyder lige pludselig. Ja, lige præcis. Og jeg tror en nøglepoint i noget af det, du har fat i der, det er i virkeligheden, hvor starter salgsdialogen. Altså netop det der med at starte salgsdialogen med, at jeg fortæller om, mig selv og alle mine herligheder og alle de fortræffeligheder, jeg har, og viser mine produkter, og hvor stort er vores produktkatalog, og hvad har vi gjort, og så videre. Ikke? Altså nogle gange, så en af de ting, jeg lægger mærke til, som det selvfølgelig bliver lidt sort, når jeg siger det sådan her, ikke? Men en af de ting, jeg lægger mærke til, der er nogen, der oftest udfordrer sælgere i at bevæge sig fra et produktfokus over et rådgivende fokus, det er, når de har vareprøverne med under armen. Ja, det er klassisk. Ja, og så kan man, om det så er vareprøver i en fysisk prøve, eller om det er vareprøver i gåseøjne i selve præsentationen, som du jo også introducerer nu her, ikke? Altså det der handler om, nu skal jeg vise dig, hvad vi har på hylderne. Jeg kan sagtens forstå, hvorfor kunder, altså du ved, det der billede af, at man kommer ind ad døren med en kuffert under armen, med demoprodukter og så videre, ikke? Ja. Men jeg kan da godt forstå, hvorfor det er det, kunderne vil tale om. Fordi nu er kufferten der, og det bliver sådan lidt, så måske også bare det der med at tænke i, hvad er sådan enten vores fysiske kuffert, eller vores mentale kuffert, vi har med ind under armen, når vi starter den der rådgivende samtale, fordi vi ved jo godt, alle sammen, den bør jo starte over i kundens perspektiv, over i kundens mindset, og starte med at forstå, hvad er det, du har brug for rådgivning om, sådan lidt enkelt sagt. Også bare,
Ja, det er min yndlingskæphest, du lige dukker op med de her produkter under armen. Fordi det er ikke fordi, det er forkert at have produkter under armen. Det er bare Nej, enormt det svært forstår vi at godt lave alle sammen. rådgivende Ja, forretningsudviklende salg, ja, hvis det er det, der sker. ja. Og nu prøver jeg lige at anonymisere den her historie her, men det er en real life Mm, historie, mm, hvor jeg har hjulpet nogle indkøbere, nogle indkøbschefer. Det er inden for mad. Jeg har skiftet strategisk lige nu, bestemmer mig lige for, hvilken fødevare det er, jeg skifter det over til, fordi det skal ikke være sådan, at man lige kan spotte, hvem det er, jeg snakker om her. Der er en indkøber, der køber mad ind, og som skal sælge det her mad videre. Og ind kommer der en sælger, der har produkter med, har produktnyheder med. Det er så de nye lanceringer. Nu kalder jeg det bare yoghurt som kategori. At nu kommer han med mm, yoghurter. Det var ikke yoghurter, men nu mm, kalder jeg bare, det var yoghurter. mm, At nu mm. har han de her yoghurter med, og prøv at forestille dig scenariet med, at nu er jeg sælger af yoghurter, og nu kommer jeg ind til dig, og du er en grossist, eller du er en retailer, eller et eller andet stil. Der er rigtig mange tusindvis af mennesker, der skal købe det der yoghurt af dig. Nu har jeg et produkt med. Ja, Hvad skal jeg bruge det til? Hvad nu, altså, skulle jeg så åbne, og det er jo så det, der sker i det her møde, ikke? Skal jeg så ja, så åbne kan vi gå i gang med at sådan smage. en bæreyoghurt, give dig en Ja, ske, og så skal du som voksen menneske sidde og æde en peach melba med lidt mere tyttebær foran mig, du ved. Og den pågældende mand, indkøber der, ikke? Han var sådan en lidt korpulent, stort skæg og alt sådan noget. Skulle han så sidde og æde en bæreyoghurt med yoghurt i skægget til en stor forretningsstil? Og hvad så, hvis han kunne lide det? Betød det så, at der var 100.000 kunder, der godt kunne lide det? Hvad så, hvis han ikke kunne lide det? Betød det, at der var 100.000 mm, mennesker, der ikke kunne lide det? Altså, det er jo bimmelim. Hvad skulle du bruge det produkt til? Udover at jeg ved godt, at product marketing, eller produktfolkene, eller udviklingsfolk, eller har ja, ja, defineret en salgstur, og et produktfokus, ligesom i bankerne, at så er der uge 14, så er der med fokus på pension. Nu er der ikke ja, grænser for, nu hvor skal du ikke kan alle få have pension. rådgivning på pension. Mm. Nu skal alle have pension, fordi nu bliver vi altså målt på kopierne i det her kvartal, eller den her måned, ikke? Altså, hvad skal det der produkt derinde i det møde, hvis du gerne vil snakke om at sælge produktet? Ja, Så er sgu lige meget, hvordan det er det en meget smager, fin eller pointe. hvordan det ser ud, eller det har da Mm. ikke noget med noget at gøre. Men man Men tager produktet med, jeg tror også noget af det og der, ja, altså noget, undskyld, men noget af det der er jo også en af grundene til, at, at nogle salgsorganisationer, når der er det der produktfokus, ender i den der med, jamen vi vil gerne ud til kunderne, når vi har noget nyt. Fordi så bliver det produktet, og det at smage yoghurten, der bliver det interessant i at mødes med dig. Men dybest set, så kan man sige, sælger det mere? Er det rådgivning og så videre? Du ved, det der med, jamen nu har vi noget jamen, nyt, nu skal vi ud og tale med vores kunder. så det, og Der så er er det jo jo også, bøvlet, der er jo også, hvis du sælger pakninger, ikke? Altså, det er jo ikke spændende ja, at sidde med pakninger foran dig, og sidde, altså, yoghurt, det kunne du trods alt æde, ikke? Hvis der havde været rødvin, eller rom, eller et eller andet, så var det ja, også sjovt at være indkøber, ikke også? man kunne være det sjoveste at blive mødt med, ikke? Og hvad så, hvis du sælger pensionsopsparing? Skulle du så have, har du så Excel-ark med det har de jo, ikke også? Altså, de Ja. har jo produktet med. Øh, Men jeg tror ja, faktisk altså, bare, at den her lille ja. snak, vi har her, ikke? Altså, så kan vi jo godt opsummere det i nogle af de råd, vi vil give til organisationer, der gerne vil have et større Mm. rådgivningsfokus. Selvfølgelig er det er en større problematik at løse, end nu er vi meget i selve salgsmødet, ikke? Men der er jo helt klart Ja, det er klart. nogle ting her, som vi jo godt kan sige, det er i hvert fald noget af det, vi ser. Altså, jeg er enig med dig, vi kan ikke sige til folk, at de ikke skal have deres produkter med ud, men overvej meget kraftigt, om du skal have det med under armen, når du går ind i mødet. Det må være nummer 1. Altså, tænk dig rigtig godt om, Ja, inden du har selve ja. produktet med ud. Det må være nummer 1. Som i det mindste må der lige gå lidt tid, før det kommer på bordet, det der produkt. Helt klart. Altså før du Helt åbner klart. yoghurten. Der må lige gå lidt Ja. tid, hvor I snakker om Ja. at sælge yoghurt frem for at æde yoghurt. Det må der lige gå lidt tid med. Jo, men i den forbindelse også, altså prøv lige at overveje, om du har det med for din skyld eller for kundens skyld. Fordi jeg tror, der er også nogle gange, der sker det der Ja. med, nu skal jeg så lige vise dig den nyeste yoghurt, eller hvad pokker det nu er. Og det, du ved, det er min måde ligesom at gøre det her møde interessant på. Så er det måske mere for din egen skyld, du har det med ud end kundens, ikke? Altså det synes jeg virkelig også er et spørgsmål værd. Så jeg tror i mange tilfælde, altså lad være at have produktet med ud. Det bliver lidt sort-hvidt, men det synes jeg er et godt råd. Jeg synes helt klart også, det er et godt råd, som du siger, det der med, at lige kigge på vores præsentation. Hvis vi skal have en præsentation, og vi gerne vil være i det rådgivende perspektiv, så skal det bare handle om kunden fra starten. Det skal ikke handle om os. Fordi hvis jeg skal kunne rådgive dig, det er fuldstændig ligesom du siger, det
det er jo nemt at pege lidt fingre af nogen, og vi kan godt gøre det lidt for sjov, ikke, og så videre med bankerne der. Jamen dybest set er der jo ikke, altså vi er jo ikke interesseret i at tale om pension. Det er jo ikke, det er jo simpelthen så lav interesse produkt, så det der med, at nu hiver du pension op af tasken, det synes jeg jo ikke er spændende, men netop som du siger, dem der interesserer sig for, hvad er det, der skal ske for os, hvad er det for drømme, vi har, og så videre. Så lad os nu starte over hos kunden. Så vores præsentation skal også hjælpe os til at starte over hos kunden. Så alene det at tænke i de to ting, lad være at have produktet med ud, lav en præsentation, der ikke starter med dig selv. Altså jeg tror ikke, jeg kan sige det mere tydeligt end det. Det vil være virkelig, det er to gode steder at starte. Ja, det tror jeg, du har ret i. Og så også fordi, hvis produktet ligger der, og du vil lave rådgivning, det er skide svært at snakke omkring, at produktet skal være anderledes, når det helt fysisk ligger foran dig, eller der er et billede af det, eller en beskrivelse, eller en teknisk tegning. Ja. Fordi det, der så sker, det er, at hvis du gerne vil lave rådgivning, så kommer du til at spørge lidt om, hvad går de rundt og tumler med, og hvad har de af udfordringer. Så kunne det jo godt være, at det der produkt egentlig skulle være lidt anderledes. Kunne den være grøn, eller kunne man have fem kanter i stedet for 4 kanter? Og så kommer sælgeren jo hjem til produktionsapparatet og siger, fedt produkt, men kunden kunne godt tænke dig, at der var blå, eller der var en ekstra kant på, og så er man jo, og det er jo også en evergreen, man oplever lidt, at sælgerne skal hjem og sælge det, eller dem derhjemme synes, at sælgerne sælger noget andet, end det der faktisk var i sortiment og sådan. Men det er også lidt, fordi man jo godt vil have kunderne involveret, fordi man godt vil rådgive lidt, men produktet ligger der i en færdig form. Og hvis det ligger der, og det ikke passer ind, så får du en indvending på produktet, og så bliver du nødt til at prøve at adaptere det lidt, og så kommer man hjem og er en vældig kreativ sælger. Og så har du sådan en dans, nu karikerer vi det voldsomt, men det kan vi jo godt tillade os her, det er jo vores podcast. Så kommer du hjem og danser, og så går der et halvt år, hvor man har den dans, og så har du skabt en kultur om, at sælgerne er sådan nogle, der sælger en masse ting, og stiller en masse krav derhjemme til at lave en masse larm derhjemme, og sælgerne synes, at dem derhjemme, de slet ikke er kundefokuseret, og er alt for fokuseret på produkter og deres optimering af en produktionsproces, i stedet for at høre på, hvad markedet gerne vil have, og sådan ting. Ja. Og jeg ved, det løser ikke det hele ikke at have produktet med til at starte på, men det er alligevel en påfaldende ting, hvor meget det kommer til at handle om det, frem for, hvad er værdien af at have en proces sammen med os, hvordan hvordan arbejder vi sammen over de næste 3 år, hvilke formater skal vi arbejde sammen med. Et af, at vi har et produkt, som vi laver en transaktion på, men alt det, der ligger rundt om i vores services, hvordan skaber det værdi i din forretning? Hvordan transporterer vi vores viden og erfaring over hos dig? Hvordan sætter vi et smart team? Hvordan arbejder vi med customer success? Altså alt det der, hvad vi gør og får til at ske undervejs, der er værdiskabende, i stedet for at det bliver fokuseret på det andet. Men jeg tror alene, altså der er jo også en ting af det der med at få indvendinger, man skal tilbage til produkter og så videre. Der er også en risiko for, at der er en kunde, der siger, at den der smag, den kan jeg altså ikke lide. Så det skal vi ikke have. Fordi det bliver jo bare meget konkret. Ikke? Nu taler vi kun om det ene produkt. Nu taler vi jo ikke eksempelvis om, hvilke trends er der på fødevarer. Hvad er det, folk godt vil have af morgenmadsprodukter? Hvad er det for smage, vi ved, der konverterer godt, når de står ude i hylderne? Og hvilke andre varer køber folk typisk, når de køber pitchmælk? Hvad er det for et hul i dit sortiment? Hvad er det for et koncept, du har derude, der nu skal jeg tage stilling til, om jeg kan lide den her. Og hvis jeg ikke kan lide den, så enten siger den kan jeg ikke lide, den tror jeg ikke, vi skal have. Eller også så kan det være, jeg synes ikke, den er helt på toppen, men vi kan da godt prøve den af, hvis vi kan finde en god pris. Og så er vi igen i den der prisskalen. Ikke? Så bliver man der. Vi er mange, der er til fælles for at købe ting og sager, hvis bare det er billigt. Så der er vi jo mennesker. Men jeg har engang, som du måske kan huske, jeg hjalp nogen, der solgte rom. Og de havde sådan en ting med, at de drønede rundt til rom-retail-sælgere i hele Europa, og havde rommen med. Så står der sådan en spiritusnørd, der har en spiritusbutik, der så skal smage sådan en rom, og så står man og fortæller en masse om den her rom der, og så kunne de ikke så godt lide den i forhold til den anden, og sådan noget, ikke? Og så bliver det sådan noget, så vil de ikke have den på hylden, fordi det er jo mit image, det står og falder på, og alt muligt, i stedet for sådan, og så hørte de sådan nogle indvendinger som, sådan noget her kan mine kunder ikke lide. Nå, så du ved, hvad alle mennesker i Svendborg, de godt kan lide, eller hvad? er rom. Ej, de er mere til sådan noget. Nå, jamen det er jo så, kan jeg så forstå, de mennesker, der kommer ind i din butik, der er til sådan noget. Hvad med alle de andre mennesker, der vi ved, der er til det her? Hvor går de så hen og køber det? Ikke her, kan jeg så forstå. Altså, den snak med om deres kunders kunder, eller kundernes kunder, men der tror jeg faktisk, du har fat i noget før med salgsprocesser. De salgsprocesser, som vi ofte får lov til at skulle give noget feedback på og ændre, de har jo også det her fokus med, find en kunde, sælg noget til en kunde, og der er KPI'er, der handler om,
antal produkter, Ja, volume, og kunden, ja, omsætning, ja, og ikke, og alle kunder skal have, øh, og det er der jo egentlig ikke noget for galt i. Man får jo så bare lige det, arbejder bare i det, at alle kunderne skal jo så have lidt den samme treatment, fordi det er svært for sælgerne at navigere i mange forskellige slags kunder, hvis man skal ud og besøge mange. Og, og så hvis man sådan fornemmer, at jamen, der er nogle kunder, der godt vil snakke om produkterne, men så kommer man jo måske til at gøre det lidt meget, men der er jo nogle kunder, ja, der lige godt vil snakke om præcis. produktet, fordi det var deres måde at købe ind på. Og nogle andre, de Ja, vil snakke om noget forretning og noget udvikling, og det var dem, man kunne lave rådgivning på. Men man har ikke sådan lige ja, fået delt spillepladen op til, hvad gør vi ved dem, og hvad skal vi gøre ved de andre? Hvordan nej, spotter vi dem? Hvordan kvalificerer mm, vi, inden vi bare drøner ud og holder møder? Så når vi ved, hvilken slags møde det er, vi skal holde, er det den samme sælger, der kan gøre det, de her to forskellige ja, situationer? Er det den samme salgsproces? Er det samme KPI'er? ja, Er det den samme salgspræsentation, vi har med? Nej, det er det jo ikke. Øhm, og det er jo i virkeligheden, tænker jeg, at du er rørende enig i. Vi har jo været med til at udvikle vores Sales Enablement-koncept sammen, men det er jo det, der ligger i hele Sales Enablement-modulet der. Og så er jeg med, og det er jo, ja, kan vi ikke bare få lidt mere rådgivning? Kan vi ikke bare lige blive dygtigere til at stille nogle andre spørgsmål derude på mødet? Jo, men det kan du godt, men du kommer sgu nok ikke til at flytte nålen derhen, hvor du skal, nej, hvis du ikke får kigget på nej, hele miljøet og hele processen omkring det at sælge som nej, rådgiver, eller præcis. mere rådgivende. Ja, det er jo det, altså selvfølgelig er det bredere end som så, altså det er jo, du kan sige, nogle gange når vi laver de der sådan, nu er der kampagne på whatever, altså i virkeligheden er det nok der, hvor man skal, vi forstår godt alle sammen, hvorfor der kører kampagner i forskellige forretninger, og problemet er jo bare et eller andet sted, at en kampagne er et meget indefra uddrevet fokus. Vi har det Ja. her på lager lige nu, nu skal vi ud og finde nogen, der gider at købe det. Altså, det Mm. bliver jo meget, nu gør vi det for vores skyld. Og hele præmissen omkring det at være rådgivende, er jo netop at tage udgangspunkt i nogle andre, som man kan hjælpe med at give et godt råd. Ja. Og så på den måde kan man ligesom få afsat sine ting, ikke? Så der er jo også noget med det der med, og måske også at gøre op med nogle kulturer og nogle ting, og jeg tror, en af de fejl, man nemt kan komme til at begå, hvis man gerne vil fra det her, lad os sige, vores kunder ser os som en commodity-sælger, vi er meget produktfokus lige nu, det er den bane, vi spiller på. Nu vil vi gerne over et mere rådgivende perspektiv. Mm. Man er nødt til at være realistisk omkring, hvordan den rejse er, fordi det kommer til at tage noget tid at ændre kundernes opfattelse. Altså det er jo ikke Ja. bare, du ved, jamen nu har vi 5 dages træning, og så når man har lært at træne, altså at lave noget lukketeknik og noget indlægsbehandling og noget behovsafdækning og ting, så, jamen, så ændrer markedet sig på mystisk vis, fordi hvis jeg har besøgt den samme kunde 10 gange, 15 gange med det der produktfokus og vareprøven og så videre, så kommer det til at tage noget tid før jeg ændrer det. Så det taler også ind i hele den der sales enablement-tanken med, at vi er nødt til på en eller anden måde at tænke i det progress, der er. Altså, hvor kan vi starte, og hvor er vores endemål? Hvordan kunne vi godt tænke os, det så ud i sidste ende, ikke? Altså, det Ja. tror jeg Har også du, nogle gange er, altså du ved, man går efter det der quick win med, nå, men nu skifter vi hele vores salg fra produktfokus til et rådgivende ja, og fokus. det er jo, Det tager altså og det tid. er jo fandme, ja. I virkeligheden er den pragmatiske vej nok at sige, hvilke nogle kunder er det, vi taber på lige nu, fordi vi ikke laver rådgivning, fordi de faktisk Ja, mangler det. præcis. Og så Ja. skulle det være på dem og nogle enkle og sådan noget. Nå, men kan du ikke Mm. lige, hvorhen har du oplevet, du kan nok ikke nødvendigvis nævne kundenavne eller specifikke projekter, men kan du ikke, hvorhen fungerer rådgivning godt? Hvad er det, du har set? Er der nogle formater? Er der nogle ting, man gør i sin salgsproces? Er der noget, man lykkes sådan særligt med, der virker? Mm. Øhm. Og så synes jeg, en af tingene har vi talt lidt ind i, og jeg tror, du kender mig godt nok til, at det er sådan en af mine store kæpheste i det her, det er evnen til at adskille behov og løsning. Øh, Ja. dem, der lykkes med det, altså at forstå den her pointe omkring, at sådan, jeg skal sige det kæft sagt, der er ikke nogen, der har behov for de produkter, du har på hylderne. Det, de har behov for, det er det produkt kan gøre for dem. Så dem, der evner at forstå det, og designe det ind, jeg synes, at det er meget sjovt, at du bringer det der med banker op, fordi det er sådan, det man oplever der, når man arbejder med dem, det er sådan lidt en blanding. Nogle af dem har virkelig knækket koden. De forstår godt, at behovene handler ikke om bankprodukterne. Det handler om, at folk har et liv, og det liv skal køre
smertefrit, de vil gerne have noget forudsigelighed, de vil gerne have styr på tingene, og det er det, vi taler om. Og når jeg har et billede af, hvordan du og din familie ser ud på det, så kan jeg godt give dig et bud på, hvad for produkter skulle så være, eller services vil så være de rigtige for dig. Ja. Så jeg synes, at sådan noget som bankerne, der er rigtig mange, der er rigtig gode til det her. Og det er virkelig et sted, hvor de har forstået det der med, hvad rådgivning er. Jeg tror også, der hvor de lykkes bedst, det er, at de godt forstår, det kunne også være, vi ser det også i forsikringsselskaberne, at folk, når vi i talsætter og framer en samtale som rådgivning, så er der også en forventning om, at jeg får et råd, eller du ved, det er et råd fra en god ven. Dem, der lykkes godt, det er dem, der har meninger. Altså, du ved, det der billede af, når der var 15 muligheder, der gik ind ad døren, der var 3 muligheder, der gik ud. Jeg føler mig måske ikke nødvendigvis rådgivet, for jeg er stadigvæk lige meget på herrens mark, om hvad jeg skal vælge. Nu er der bare kun 3 muligheder, som jeg ikke kan vælge mellem frem for 15 muligheder. Så det her med også at have nogle meninger i rådgivning, og kan bruge nogle cases, eller kan bruge nogle eksempler eller lignende, det er dem, jeg synes, der lykkes godt med det. Og den, der tør tage den dialog, og tage den op, det er de steder. Så jeg synes, jeg ser det i sådan noget som banker og pensionsselskaber og forsikringsselskaber. Der sidder der virkelig mennesker, der er gode til det her. Og så kan man selvfølgelig altid diskutere, om de alle sammen er det. Jeg tror faktisk, der findes et menneske i Danmark, der ikke har en eller anden skrækhistorie om en bank eller et forsikringsselskab eller lignende. Men de kan det godt. Ja, men det er faktisk sjovt. Jeg har... nu stillede jeg lige det ledede spørgsmål til dig, så kunne jeg lige have tid til at lige selv sidde og reflektere over og jeg oplever faktisk, at der er nogle digitale marketingsbureauer, vi enten har arbejdet sammen med, enten som vi selv bruger, eller som vi har arbejdet sammen med, som der lykkes meget godt med det. Helt lavpraktisk, at han engang oplevede et af de her møder, hvor de skulle prøve at få os som kunde, hvor de hopper ind på vores site, så har de så sådan en similar web adgang, sådan en, der kan spotte, hvor trafik til hjemmesider kommer ind, og så har de den helt store udforkromede bruger til det, der koster kassen, ikke? Så hopper de lige ind, og så ser de lige, hvad for et flow er det, folk har, inden de lander inde på vores site, inde på Intens, og hvad der så sker, og hvorhen køber vi trafik fra, hvor vi faktisk får en masse organisk, og hvilke kanaler har vi ikke, fordi vi ikke putter penge i dem. Hvordan samler vi noget af det der trafik op på en smart måde? Hvor gode er vi til at konvertere det? Der er vi ikke, fordi de lander på alle de her undersider. De her undersider er der ikke nogen knapper, man kan trykke på. Vi samler ikke, det var dengang, vi gerne ville samle mange leads og permissions op og sådan noget. Det vil vi så gå lidt væk fra nu, ikke? Men hvor de sådan, hvor man bare sidder live og får feedback i et salgsmøde, og bare se, det der. Det er ligesom at tage vand i en skål, og så kan man helt lavpræcis se, hvor der er huller i skålen, hvor vandet pisser ud. Men skålen var bare lige intens, og vandet var trafik her, ikke? Det var altså smart. Og det der med, at man har indsigter med omkring kunden, eller man viser noget. Jeg synes også, der er nogen, der arbejder med salg igennem retail, for eksempel, der er ude at lave store checks, tager billeder af, sådan her ser det ud. Jeg har hjulpet med nogen, der sælger sådan noget forbrugerelektronik, accessories og sådan noget, ud igennem, der simpelthen prøvet at lave nogle regnestykker, baseret på best practice, hvad de kunne se ved i Tyskland for eksempel, hvordan, når du har den her væg her, den er bygget op på den her måde, et planogram med den her logik her, så ved vi, at når vi laver en planogram med en anden logik, du ved, man læser sådan en forbrugervæg, den læser man ligesom man læser en bog, oppe fra venstre ned til højre, så du vil have det, der skal have blikfang, op til venstre, det er det store gule skilt, og så ned til højre vil du have det, folk skal købe, der hvor du har en god margin på. Så ned til venstre skal du have det, som man ikke finder selv, det man alle leder efter, så skal du have alle brandsene. Og op til højre, og helt nede i bunden i midten, der skal du have alt det, du skal af med. Der er sådan noget logik i at bygge en væg op, simpelthen fordi man læser en væg som en bog, ikke? Og så de går ind og tager billeder af en væg i 3, 4, 5 forskellige, lad os nu sige, det var Elgiganten, det har jeg været nede i Tyskland, men inde i Elgiganten, nogle forskellige vægge, og så siger, og så tager fat i den der category manager, man så har fundet frem til fra Elgiganten bare i Tyskland, og siger, vi kan se, at det her, der er ikke nogen logik i jeres planogram. Det er 3 flagship stores, hvor vi har taget billeder af, og 2 oplandsting, der er den samme tendens. Det vi ved, når vi arbejder med planogrammer, det er, at der sker det her, det her, det her. Og en af de største udfordringer mod at gøre det, det er det her, det her. Det vil vi gerne tage en snak med dig omkring. Der lykkes vi med at komme derhen, at kunne have book møder med nye kunder på grund af det her.
Er Og det et der meget godt var, der eksempel var, på noget sådan meget konkret indsigt, ikke? der var jazz her, fordi at det var ikke at vise, hvordan den klikkede på en Nej, telefon, nej. eller hvordan den ledningen var smart at rulle sammen, eller hvad det nu var, der var featuren her. Ikke? At det, var, det handler om at sælge dimsen. Mm. Og ja, heldigvis så virkede det jo godt for dem. Det var heldigt for alle, Altså, også det er en meget konsulenten fin selvfølgelig. pointe. Altså, du sidder sådan lidt og tænker, jamen, du ved nogle gange, når man hører de der eksempler, ikke? Og det der, det er jo dejligt sådan håndgribeligt eksempel, og netop også det der med dem, der ligesom kan snuse lidt rundt online og finde ud af, jamen, hvor er hullerne i osten på jeres nuværende setup og så videre, de eksempler, du bruger der, ikke? Så tænker jeg sådan lidt, jamen kunne man så, når man hører og snakker om sådan nogle ting her, kunne man så sidde derude og tænke, jamen de muligheder har jeg jo ikke, fordi jeg går ind ad døren hos en eller anden kunde, og så kommer jeg sådan til at tænke, altså, det her er i hvert fald et af de steder, hvor jeg ser, bare light brug af AI kan hjælpe dig gevaldigt. Altså, du Ja, ved, du skal ud og mødes med bla bla kunden. Altså det her med at åbne sit Copilot op, eller sit chat GPT, eller hvad man nu bekender sig til AI-mæssigt, og sige, jeg skal ud og mødes med følgende organisation og kunden, og det er den her person, jeg skal, med den her LinkedIn-profil, jeg skal mødes med. Det jeg godt kunne tænke mig at snakke med dem om, eller det vi særlig ja, gerne vil sælge til dem, det er sådan her i et rådgivningsperspektiv. Hvad vil være de 4 største udfordringer, jeg skal slå på, og hvad kunne være gode spørgsmål at stille? Altså nu var det bare lige mit eksempel her. Men, ja, men det vil jo i virkeligheden det vil jo kunne give dig lidt af det samme. Altså jeg er med på, at det ikke er en ja. parallel, men bare det der med, du ved, at man ligesom siger, hvad kan jeg med rimelighed vide, før jeg går ind? Fordi det der står på websiden, det er jo ikke, altså nogle gange så Ja, får men man jo lyst til at sige til hinanden, det er jo dybest set næsten ikke engang forberedelse, fordi det forventer kunden nej, jo, du ved. Og ja, de det er jo fortæller dig overhovedet jo ikke ikke forberedelse. noget, du som sådan kan bruge til noget. Men bare, Nej, du men ved, Rasmus, sådan jeg den kan der godt gå med, længere, snak fordi lidt med LinkedIn-profilerne og websitet og så videre, ikke? og måske det er det her, der i virkeligheden kapsler det meget godt ind. Det er jo, du vil gerne lave rådgiversalg, du vil bare lave det til alle dine kunder. Fordi Mm. du vil gerne omstille dig fra produkt til rådgiversalg. Problemet er Ja, bare, du har folk, der er eksperter i deres produkter, det vil sige, de uden forberedelse skal gå ind ad døren og imponere ja, alle med deres ja, produktviden. ja, Men ja. de ved meget lidt om markedet, eller kundernes kunder, eller udfordringer i deres supply chain, eller hvad det er. Så derfor så kan de ikke bare gå ind og lire et møde af, hvor det er rådgivning, der er i centrum. Og det vil så sige, at du vil have, at de skal kunne nå at have, lad os sige, bare 100 kunder i deres portefølje. De skal ud og besøge en gang Mm. i kvartalet alle sammen. Mm. Og det skal de også kunne nå. Nu er deres forberedelsesopgave bare Endnu eksorbitant større. anderledes. Fordi de Ja, ja, forberedte sig 0% til at starte på højst sandsynligt. ja. Og nu skal man gøre meget. 1 og 2. Rådgivning kan næsten ikke forekomme, uden du har viden. Og hvis man ikke vil købe sig til enten Altså, du skal være forberedelsestid ved, at man laver ekstremt god i din interviews, spørgeteknik. eller ja, Ja. det skal du nok. Og så spørgsmålet om du kan rådgive dig kun ved at stille spørgsmål. Du bliver nok nødt til at sige noget på et eller andet tidspunkt, ikke? Og Ja, det er det jeg bare klart. mener, det er, hvis man heller ikke vil investere i indsigter, i undersøgelser, Mm. i Mm. at Mm. sælgerne selv er ude og observere, at man ikke er med ude ved kundernes kunder, eller interviewer dem, eller hvad ved jeg, man nu kan gøre. Så det der med, du lige sagde lige før om den indvending, det var det, der lige fik hisset mig tilpas meget op her. Det har jeg svært ved at se, at jeg kan gøre. Ja, med de nuværende ressourcer, eller dit nuværende setup, hvor at der stadigvæk Mm. skal klokkes, Mm. hvad ved jeg, Mm. 12 besøg om Mm. ugen, eller 4 besøg om Ja, ugen, eller ja. i kvartalet på A-kunder. Og det er jo heller ikke alle kunderne, der gider have, du valser ind i deres indkøbsafdeling, og skal fortælle dem om, hvad de gør anderledes, hvad de skulle gøre anderledes i deres supply chain. Ja, så Altså, der er jo næsten sådan nej, en men helt så, live segmenteringsmodel i det på en eller anden måde, ikke? Altså hvis ikke ja, de gider have den fordi her snak, et af dem, så de kan det være, at gider. det ikke ligger inden for vores... Et af dem, de gider. Noget andet er om, altså, noget andet om du snakker med en rigtig, der skal have rådgivning. Om det er der, det skal Mm. ligge. Ja, kan du bare Altså, lide til udkommet. helt på spidsen, så er det jo det der legendariske eksempel med, hvis du er commodity-sælger på den helt hårde Mm. klinge, kontorartikler eller Mm. toiletpapir, for lige at gøre det Mm. helt banalt. Mm. Og så, men du gerne vil sælge det som rådgivning, ikke? Fordi Ja. du er en commodity. Men de seneste 10 nye tendenser inden for toiletpapir, vi har været ude og undersøge ved brugerne, og her er feedbacken på, og vi har lavet A-B split-test på, og ja, det er super duper. Det får du altså ikke et account workshop
mødeformat, hvor vi inviterer alle vores key stakeholders ind i 3 timer og tegner på tavler på, for nu skal der rådgives omkring indkøb. Du er en commodity, og vi har mega meget brug for det her toiletpapir. Det er slet ikke for det. Og så længe du er dygtig leverandør, så kommer du til at have en fed forretning sammen med os i meget lang tid, men lad være med at overspille din hånd rådgivningsmæssigt, bare fordi, at der er en frisk konsulent eller en salgschef et sted, der er blevet lidt utålmodig. Der synes, det lyder fedt der. Ja, der synes, det lyder fedt. Altså, der er jo den der blæser lige lidt i vores egen trompet, men jeg synes faktisk lige præcis i det der perspektiv, jeg synes, at den der artikel, som Bert Parsbrugge der har skrevet, som ligger på vores website omkring, hvordan ser købende organisationer på os, er jo også en nøgle i det her, fordi det kan godt være, at jeg er forelsket i ideen om at være rådgivende, men hvis det, jeg sælger, overhovedet ikke giver plads til det. Nu, toiletpapir er jo sådan et dejligt, meget tydeligt eksempel, ikke, som vi nok alle sammen godt kan se, men altså forstå din position hos den enkelte kunde, eller i din industri, eller lignende, ikke? Altså finde ud af, om det er det rigtige for dig, eller du skal gøre noget andet. Og så synes jeg, du rører ved en ting også, som jeg tror, vi godt kan i en grad nogle gange provokere med, men også være meget tydelig om, hvad jeg mener med det der med mål på antallet af møder. Altså hvis man skal skære ud i pap, så er det et produktsalgsmål. Ja. Så hvis du gerne vil være rådgivende i dit salg, så skal du simpelthen afskaffe sådan en KPI. Ja, og du bliver nødt til at erstatte det med noget værdiskabende, altså have en traction i, hvad sker der i pipeline, hvordan flytter det sig imellem pipelines, eller hvor store er deal sizene, eller hvordan er vi repræsenteret i købscenteret. Det er lidt mere bøvlet at måle på, naturligvis, men det er jo altså også en mere bøvlet salgsproces, du har sat op. Og fordi konsekvensen er jo også bare, hvis vi skulle slutte på et vingeslag, ikke? Konsekvensen er jo også bare, hvad tror vi på, der sker med fysiske sælgere, der drøner rundt på landevejen og tager besøg, der har produkter i hånden og har produktfokus? Hvad kommer der til at ske med dem? Sig og så videre, ikke? Ja. Du har virkelig ikke sat dem op til succes, vel? Det har de bare ikke. Og de bliver digitaliseret, og de er ved at blive digitaliseret. Det ser vi jo alle steder lige nu. Altså hele det her med, at der foregår færre, altså McKinsey, den der årlige salgsindkøbsundersøgelse, ikke? At i den kanal, der hedder fysisk salg, altså face-to-face salg, der falder den 5 procentpoint fra 17 til 12-13 stykker, er det vist ikke. Det er noget af den stil i hvert fald. I hvor meget omsætning, der bliver genereret i den kanal, og det bliver spist af hybride salgsprocesser. Så der er jo ikke, fordi rådgivningssalg og produktsalg og fysiske møder, det kommer aldrig til at forsvinde højst sandsynligt. Men det er nævnt at tro, at man bare kan drøne videre, og det er alle kunder, der skal have den samme treatment og sådan noget. Det er i hvert fald en naiv tanke. Og selvom det lyder federe at være rådgiver end produktsælger, det er med på. Ja, altså man kan være klar til at tage de opgaver, der ligger i det. Altså du kan ikke bare sige, du er det, og så bliver verden anderledes, synes jeg er en god måde også at slutte på. Jamen skal vi så ikke bare sige, det var det? Cool. Nogle gange er der konfettirør og stort sådan anlagt afslutning og den store scene til sidst i filmen, hvor det hele med fanfare. Exactly. Og nogle gange afslutter vi bare på en det var sgu hyggeligt, du. Og lige at jamme lidt med dig. Ja, lige måde. Fornøjelse. Lige måde. Tak fordi I lyttede med derude. Håber I kunne holde til bare at høre det her frit for hoften format, hvor vi jammer over noget, vi selv synes, der er spændende eller vigtigt. Vi tager imod feedbacken med kysshånd. Der er en link til den her undersøgelse her, og hvad der ellers måtte være relevant, det putter vi ned i show notes. Pas på jer selv derude. Hej hej.